Det er bare så fortryllende. Ja. Det er synd, at Boo går glip af det her. Nej, han hader fyrværkeri. Og så er han heller ikke så vild med at flyve. Jeg mener... nej. Du er ham fra markedet. Jeg vidste det. Hvorfor løj du for mig? Jasmine, undskyld. Du troede måske, jeg var dum? Nej. At jeg ikke kunne regne det ud? Nej, jeg mener... Jeg havde håbet, du ikke kunne. Nej, det var ikke sådan ment. Hvem er du? Sig nu sandheden. Sandheden? Sandheden? Sandheden er, at jeg nogle gange klæder mig ud som gadedreng, for at slippe væk fra livet på mit palads. Men jeg er altså prins. Hvorfor sagde du det så ikke? Tja, du ved, kongelige, som går forklædt rundt i byen. Jeg mener, det lyder da lidt sært, synes du ikke? Ikke særlig sært. Godnat, min smukke prins. Sov godt, prinsesse.